december. Det er sidste dag på året, og det er i aften, vi skal fejre nytår ude på havnen. Ja. Vi har lige fået morgenmad på Celinis, vores faste sted. Det er nærmest Stamsted. Så lige nu er vi ude efter noget. Vi skal ud og kigge på noget morgenmad til i morgen, fordi alt er lukket i morgen. Vi kommer nok ikke til at kunne handle nogen steder, så vi må hellere købe morgenmad i dag. Og det ser jo også ganske fint ud, det der er her. Så har vi fået vores morgenmad for i morgen. Og i dag der står den på afslapning på hotellet. Det bliver jo en lang aften i dag, og vi skal holde til klokken 1 i nat, hvor vores arrangement det slutter. Så vi skal nok ikke lave så meget i dag. Afslapning, og så må vi se, jeg ved ikke hvordan man hernede fester, når det slutter ude ved det arrangement, vi skal til. Fordi vi opdagede jo forleden dag, at baren er lukket klokken 2 for entré, så kan man ikke komme ind mere. Men nu vil vi se. Det kan være, at det er anderledes nytårsaften, jeg ved det. Eller der er nogle pop-up-fester, eller der er noget andet. Vi tager det som det kommer. Ja. Kør hjem. Det bliver en lang nat. Ja, det er sjovt, det bliver spændende, og det bliver sikkert skideflot. Så kan det være, at vi ringer hjem klokken 10 i morgen formiddag. Ja, det er godt Vi nytår. ønsker godt nytår. Hvis man skal slappe af i Sydney, så er det et godt sted at gøre det her i Hyde Park. Ja. Hvor der er mange mennesker, som kommer her og lægger sig på græsset eller tager en lur. Der er jo også et rigt dyreliv her. Blandt andet fugle, som er lidt mindre end svaner. De har så et kortere næb og en længere hals. Og der er også forskellige parakitter, der laver lyde i træerne. Ja, og så er der rotter. Ja. Meget spændende. Har vi set dem. Når mørket bryder frem, så kommer rotterne også frem. Og flagermus. Ikke at glemme. Rigtig hyggeligt. Nå, når vi nu alligevel er i Hyde Park, så tænkte vi, at vi lige ville besøge den her bygning, som er The Anzac Memorial. Og det er en bygning, som vi er gået forbi mange gange på vores tur. Så tænkte vi i dag, nu må vi lige prøve at se, hvad det er for noget. Og det er et mindesmærke, som er rejst efter 1. verdenskrig til ære for de faldne, der var i 1. verdenskrig. De faldne soldater under 1. verdenskrig, de blev begravet til søs. Så det her mindesmærke har også fungeret som et sted, hvor de berørte familier de gik hen for at mindes de familiemedlemmer, som faldt under krigen. Nede under bygningen der er der et museum, hvor der er nogle udstillinger omkring 1. verdenskrig, som man kan se. Så det var en lille sidebeskæftigelse på vores afslappende dag, hvor vi ellers ikke skulle noget. Så, men det var spændende. Det bankede lige på døren, og så åbnede jeg, og så står der en ansat fra hotellet, som giver os en nytårsgave. Det havde vi ikke regnet med. Eller, det er jo Anders gave, der står Anders på, så det må være til dig. Tak for det. Det er jo også lige dig sådan noget. Det var da en pæn lille gestus. Skal vi se, hvad de skriver i... Om de har skrevet noget med kortet? Jeg tror, de har skrevet noget. Det ved jeg ikke. Vi kigger. Bum, bum. Det er ikke åbnet, så vi ved det faktisk ikke. Jo, det står der. Dear Anders, Happy New Year. Wishing you all the joys of the festive season. May the joys of New Year last forever in your life. Warmest regards, Taiwan Guest Service Agent. Tak for det. Vi siger tak, og jeg er gået fra, at den også er til mig. Nej, det er jeg ikke sikker på. Nå, det har jeg sgu ikke prøvet før at få sådan en lille gave fra hotellet, men de må jo synes godt om os. Så det er dejligt. Tak for det. Vi
Vi står i kø her ind til Royal Botanic Garden i Sydney. Og der skal vi videre ud til vores arrangement, som hedder Midnight at the Oasis. Og det er en meget lang kø, der er. De kører der herover, det er til, går jeg ud fra, de betalte arrangementer. Og så kan man gå over i højre side af vejen. Det er til de arealer, som ikke koster noget. Men der er jeg sikker på, at det også er meget mere crowded. Og der vil sikkert heller ikke være lige så god udsigt. Nej, og så er der heller ikke noget inkluderet. Jeg tror, vi kommer ind i et område, hvor vi kan være omkring 2.000 eller sådan noget. Ja. Og jeg har læst mig frem til, at der kommer 1,5 million mennesker. I hele parken. Ja, i hele parken. Ja. Men stadigvæk, det er rigtig meget. Det er rigtig mange, og det siger lidt om, hvor populær det er at komme ned og se nytåret blive skudt ind på Harbour Bridge. Så vi har et område, hvor vi var et par tusind. Og vi har vores eget bord, og hvor vi kan sidde ned. Mad, 3-retters mad og sådan noget ting. Og alle andre, der kommer, de skal enten have deres egen ting med, og man må ikke selv alkohol med, og mange regler. Så det skal nok blive godt. Så kom vi igennem security, og vi er på vej hen til vores arrangement, som egentlig er cirka 1,5 kilometer fra indgangen. Så man skal gå lidt for at komme derhen. I den her have, Royal Botanic Garden i Sydney, der er der åbenbart også kakaduer, der lever frit i træerne. Det har jeg da aldrig set før. Men det er selvfølgelig også et meget varmt land. Det er her, de flotte fugle kommer fra. Midnight at the Oasis. This way. Det gør vi. Så er vi kommet til indgangen til vores arrangement. Hej, vi bliver budt velkommen med band her. Nu skal vi have en velkomst mad. Her er vores udsigt i aften. Det kan vi jo ikke klage over. Det er fandme fedt. Ja. Det bliver så godt, det her. Ej. Det er lige midt for. Så skal vi bare lige finde vores spor. Det er her midt for dig. Midt for, ja. Jeg har jo valgt D, fordi at det var midt for. Ikke? Det er ikke tilfældigt. Nej, okay. Og så er der folk ansat til at holde de her bogstaver. Jeg er ret overrasket over, hvor meget de gør ud af detaljerne. For eksempel græsset her til hverdag. Det har den der farve, fordi at der mangler regn her selvfølgelig. Så de har lagt noget kunstigt græs, bare så det kommer til at se ordentligt ud. Det synes jeg er ret vildt. Det er vores udsigt fra sektion D, hvor vi sidder. Og det er jo en rigtig dejlig udsigt her. Ud til Operahuset og Harbour Bridge. Og som man også kan se, så er der bare masser af både, små private både, som har sat anker her, hvor de skal være hele aften og kigge på fyrværkeriet. Og der kommer også til at være nogle andre arrangementer ude på vandet, som vi skal glæde os til. Og inde til venstre, så har vi byen. Det kommer vi også til at se. Det er vores entrébokse, som vi fik, da vi kom ind. Her kan man læse lidt om, hvad der er på menuen. Hvad er det? Det er et dessertbillet. En dessertbillet. Ja.
Det er, jeg ved ikke hvad det er, men det ser da lækkert ud. Der er i hvert fald noget lidt græsk inspireret madbrød derovre. Om det står på kortet hvad det er. Ja, søde tomater, spinat med noget yoghurt, cucumber, marineret zucchini, ricotta, mint og sweet onions, søde løg. Ja. Så er der noget rosmarin og sea salt, søsalt, focaccia-boller. Og ja, det er startermenu. Ja. Så er der for dem, der ikke kan lide kød. Og så er der noget dessert. Og hovedretten, der har vi jo hjemmefra valgt, hvad for en vi vil have. Der har vi begge valgt det der hedder Slow Braised Spiced Rubbed Riverine Beef. Med grønne bønner, sesam og noget andet grønt. Ja, noget andet grønt, det ser vi. Noget andet grønt. Vi ser, hvad det er for noget. Ja, vegetarretten, den springer vi lige over. Til desserten, der har vi så mango og passion og mascarpone. Det ved jeg heller ikke, hvad er, men det bliver spændende. Ja. Vi ser, hvad der sker. Indtil videre er det i hvert fald alle pengene værd. Ej, som jeg også lige fortalte seerne, så har de jo lagt kunstigt græs ud. Bare så det skulle komme til at se ordentligt ud. I stedet for det der tørre græs, som der normalt er her. Fordi der mangler vand i Australien. Så det kan man ikke klage over. Så har vi en bar lige deroppe, hvor vi kan købe drinks. Skål! Skål. Det ser lyst ud, men det er det ikke. Der er procenter i. Det er den eneste øl, man kan købe her. En øl, der hedder Peroni. På hvor mange procent var det? 5,1. 5,1. Og så koster den 45 kroner. Ja. Det er jo danske priser, det her. Ja, det er vi ikke vant til. Klar til at spise. Så er vi klar til at spise her. Og vi skal have noget oksekød i skørsovs. Og kartoffelmos og bønner. Det ser rigtig lækkert ud, det her. Kan du lide maden, skat? Hvordan er det, den smager? Ja, helt vildt godt. Totalt mørt. Du skal nærmest bare kigge på det, så falder kødet fra hinanden. Ja. Det er helt vildt godt. Oh, ladies and gentlemen, we will be back. We'll see you
really soon. Enjoy the fireworks. Fingers crossed. Så er det blevet tid til dessert her i Midnight at the Oasis. Og der skal vi have noget mango og passionfrugt i en mascarpone-creme. Det ser i hvert fald lækker ud. Der røg den. Hvordan smager det? Smager godt. Det smager godt. Så jeg har noget at glæde mig til. Ja. Klokken er 5 minutter i 12, og det er lige om lidt, at fyrværkeriet går i gang her i Sydney. Men inden da vil vi lige udbringe skål til jer derhjemme og ønske jer et rigtig godt nytår. Og vi håber, at I kommer godt ind i det nye år. Rigtig godt nytår. Rigtig godt nytår. 2020. Her kommer vi. Skål! Her alle sammen derhjemme, så er det ved at være nytår. Her tæller vi ned.